Europæiske rejseforsikring, goddag. Hej, det er Ebbe Sand. Hej, Ebbe Sand. Ja, kom til at brække et ben. Har du brækket benet? Jamen, det er jo forfærdeligt for hele fodboldnationen. Ah, så slemt er det heller ikke. Men Ebbe, du er i de bedste hænder. For Europæiske er Danmarks største rejseforsikringsselskab, og vi hjælper uanset om du kommer til skade eller gør skade. Så det kommer altså ikke til at koste mig noget? Jo, det kommer nok til at koste landsholdspladsen. Køb en års rejseforsikring hos Europæiske, og få 10% rabat på din rejseforsikring uden for Europa. Ring 34 40 40.